Breitwam Nielsen, født 12. september 1970, i Ørum Sønderlyng, er en dansk stand-up-komiker, manuskriptforfatter og skuespiller. Breitwam gik på Landbohøjskolen i København, med henblik på at blive dyrlæge. På Landbohøjskolen mødte han komikeren Jan Gintberg. Efter 3,5 år besluttede han at forlade studierne for at blive komiker. Han debuterede i 1995 som stand-up-komiker på Café Dins i København, og samme år opnåede han også at blive skribent på Mette Lisbys show Ugen der gak. TV2. I foråret 1999 var Frank Hvam vært på Alt under kontrol, en række hjemmevideoprogrammer på TV3 skrevet sammen med Michael Wulff. Samme forår blev han indbudt af Casper Christensen og Lasse Rimmer til at medvirke i DR2's Casper og Mandrilla-aftalen. På grund af sit arbejde for TV3 var Frank Hvam ikke i stand til at medvirke i de første 6 programmer, hvorfor Lars Hjortshøj blev en del af holdet. Først som en midlertidig løsning, men siden som permanent medlem af programmet. I efteråret 1999 påbegyndte de 4 komikere bag Casper og Mandrilla-aftalen i samarbejde med manuskriptforfatter Lars Kjeldgaard arbejdet med en komedieserie. Det førte til sitcom-serien Langt fra Las Vegas, som Casper Christensen og Frank Hvam blev hovedkræfterne bag fra 2000 til 2003, og men Lars Hjortshøj medvirkede i en større, gennemgående rolle i serien, og Lasse Rimmer ved siden af sit arbejde som quizvært på Jeopardy. For TV2 skrev en lille håndfuld afsnit. Efter dette lavede han igen med Casper en dansk udgave af BBC-serien Shooting Stars i 2004, som de kørte i 2 sæsoner. Hvam har senest medvirket i komedieserien Klovn 2005 til 2009, som han også har skrevet flere afsnit af, sammen med sin efterhånden trofaste makker Casper Christensen. Lars Hjortshøj, Lasse Rimmer og Jan Gintberg deltog han i en satirisk dækning af prins Christians dåb, ligesom de gjorde det ved barnets forældre, kronprinsesse Mary og kronprins Frederiks bryllup. Fra april 2009 til starten af 2010 turnerede Hvam med sit første one-man-show Live 09. Den 25. oktober 2010 udkom showet, der er optaget på Bremen Teater i København. På DVD. Breitwam optrådte i sæsonfinalen af Game of Thrones sæson 6, hvor replikker blev synkroniseret af en engelsktalende skuespiller P. Hans egen voldsomme danske accent.